Velkommen til Troldebo. Her kan du se den parkeringsplads, som der er i børnehaven. Nu nærmer vi os legepladsen. Lågen, du ser der står åben her, er normalt helt lukket. Det er den, fordi så kan børnene ikke forlade institutionen. Her er der en dejlig cykelbane, og herover er der gyngestativer. 2 styks, hvor man rigtig kan give den gas. Herover er der et legehus, hvor børnene elsker at sidde og lege inde og lave mad og hygge sig med hinanden. Vi har en have, en rigtig dejlig have, som børnene kan boltre sig i. Herinde har vi et cykelskur med masser af cykler, som ikke er ude lige nu. Vi bevæger os nu ind i haven, hvor vi nærmer os vandbanen. Vi har en vandbane, hvor børnene kan pumpe vand op. Så om sommeren, når det er godt vejr, så hygger de sig med at lege med vand. Her er et vandbassin. Lige nu har det regnet, så I kan se, der er vand rundt omkring. Her har vi et legehus. Og her er en dejlig sandkasse. Og her, hvor du sidder nu, der sidder børnene tit om eftermiddagen og spiser deres mad udenfor. Herover har vi nogle højbede, hvor børnene kan være med til at plante. De elsker at følge med i, hvad der foregår i jorden. Og nogle gange spiser vi af det, som der bliver lavet. Herhen har vi nogle store buske, eller beplantning kan man bare kalde det. Og herinde der kan børnene sidde og lege og lave små huller. Faktisk er det rigtig hyggeligt herinde. Her har vi en fodboldbane, hvor børnene rigtig kan give den gas. Og et lille rutsjebjerg. Og så har vi en gynge mere. Herovre bagved, der har vi en Tarzanbane, hvor man kan få udviklet sin motorik. Og allerbagerst, der har vi sådan lidt fri os for de voksne område. Her kan børnene lave huler og gemme sig og være i fred. Det kan de godt lide. Nu går vi om og skal se vores bjerg. For der har vi nemlig også et lille bjerg ude på vores legeplads, hvor børnene kan kravle op. Og vi har også en lille bålplads. Og over bagved her er der også god mulighed for fri leg og gemme sig. Nu nærmer vi os igen den anden side af legepladsen, hvor man kan tydeligt se, at vi er en gammel have. Vi er faktisk 3 parcelhuse, der er bygget sammen, er lagt sammen. Så det er rigtigt, der er meget havepræg. Og herover har vi en dejlig bålhytte, hvor vi også om vinteren kan være udenfor og lave bål. Og her er der bord og bænke, som man kan sidde ved om eftermiddagen og spise sin mad. Her er vores skib, som også er en sandkasse. Her er der altid mange børn, der leger. Og det er så gul. Indgangen til gul. Og nu nærmer vi os så indgangen til grøn. Og her er der tilfældigvis lige nogle børn, der også er med. Hej. Og det er så grøn. Og grøn har deres helt egen sandkasse herom, hvor de kan hygge sig. Det var så turen. Og det er røds indgang.